Vi kommer ind i en 5-værelses lejlighed i Møllergade 79, anden sal, og vi starter i gangen, hvor vi så går videre ud igennem køkkenet. Fin køkken, og der er opvaskemaskine, køle-frys, vindue, så du får noget lys ind. Så går vi ind i en dobbeltstue, hvor der også er en fin udsigt. Og vi har en lille balkon og udsigt ned til Møllergade og havn. Så går vi videre ud igennem køkkenet igen. Kommer ud i entréen, hvor vi så tager og ser det første værelse. Flot lyst værelse med fin udsigt igen. Så går vi videre ned igennem gangen. Kommer der lige en lille fordelergang her. Og et værelse mere. Hvor vi har en fin udsigt igen. Går ud i den lille fordelergang igen. Så har vi her døren op til et stort loftrum, man kan benytte. Så går vi videre ind i et værelse mere. Bemærk, der er indbygningsskab. Flot lyst værelse med meget fin udsigt her direkte ned til havnen. Og vi går så ind i det sidste værelse. Også dejligt lyst. Går vi tilbage første entré, kommer vi så til badeværelset. Der er plads til vaskemaskinen, bruskabinen.